Jeg lige få jeres opmærksomhed et øjeblik. Det bliver meget kort. Roligt. Ja, jeg vil jo sige noget til Bo. Jeg har jo hørt, han har fundet det. Så må det være passende, og til de 90% af jer, der ikke har set mig før, så er jeg på at svare. Det er jeg ikke så god til at spille rolle. Det er jo aldrig for sent, har Bo sagt til mig. Jeg har tænkt på ham selv. Kære Bo, jeg har det tid til at lære det nu. Jeg vil gerne starte denne 60 sekunders tale, og med at takke dig, fordi du valgte mig til far for 50 år siden. Du har altid opført dig eksemplarisk. Både i de første 15 år, hvor jeg ikke kunne banke dig, og i de følgende 35 år, de første 15 år, hvor jeg kunne, og de næste 35 år, hvor jeg kunne banke dig, men ikke havde grund til det. Af dine mange gode egenskaber, som du har arvet fra din mor, så vil jeg nævne i flæng dit altid gode humør, din videbegærlighed og din koncentrationsevne, når noget optager dig. Og det er virkelig noget, der vil noget det sidste her, og det skal jeg lige give et eksempel på. Og det var fra din barndom, du var vel en 10 år, og du skulle så på et tidspunkt gå i seng. Og det var sådan, at Bo havde så et værelse, og på det værelse stod der en sovesofa, hvor man trak en skuffe ud nedenunder, og der var sengetøjet i. Og når han skulle gå i seng, så gik han ind, og så kunne han var jo dog 10 år, han godt gå i seng. Men han var lige i gang med at læse i en bog, og så blev vi enige om, at du kan bare læse videre derinde, når du kom i seng. Og så en time tid efter, så gik vi, hans forældre, ind for at se til ham. Og hvad så vi så? Ja, Bo han stod op med det ene ben i den der sengeskuffe, og bukserne, det havde sådan læsende i bogen, og havde fuldstændig glemt, at han var i gang med at gå i seng. Jeg er sikker på, at sådan er det stadigvæk. Det nikker. Nå, men jeg vil spare dig på flere erindringer om gode egenskaber. Hun nævnede, at du også skal lege kone. Og en vilje til at følge med hende overalt i verden. Også nu, hvor hun er på nippet til at få et professorat i Ann Arbor, som vist nok ligger i Kina. Nå, nu er der gået 60 sekunder, så jeg vil gerne sige tillykke fra Sonja og mig. Og skal vi så ikke råbe et trefoldigt sparetid og et trefoldigt hurra. Jeg skal lige ned og have ja, men god længe leve! Hurra! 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 That's all. Tak.